Catherine Harvey kan udfordre Emilie Billing. Og det gør hun også. Hun runder Emilie Billing alene af sted. Catherine Harvey. Her der er de med at komme i problemer. Ty Thisted fuldstændig fri igennem. OB. Nej! Jo, der kommer kampen. Det er stærkt arbejde af Catherine Harvey. Hun har vist sig godt frem. Fik rum til det. Ingen åbning, derfor en OB erobring, men de er et klart undertal. Harvey, det er godt ryk udenom Kodjo. Harvey, vi har set hende tage den her tur flere gange, men ikke hvor hun har fundet Højdal. Hun kom til fra starten af 22-23 sæsonen, har hun ikke scoret for de blå sorte. God bold op mod Harvey. God fysik fra Harvey. Og hoveddommer i dag. Elisabeth Skald driver den ud mod Catherine Harvey. Catherine Harvey alene med målmanden. Den rammer stolpen. Catherine Harvey igen. Og så skruer hun på returen. Skal sætte hurtigt i gang. Har set, at Princess er helt umarkeret. Der væk med den her maske. Ikke meget vi har set til venstre bakken fra Brunholdt kommer langt op i banen. Det er den i anden omgang er det Aalborgenserne, der vinder den. Harvey vinder spillet. Det er meget godt lavet. Så tror jeg, der er et fejl. Det var der ikke på Sauer, der var gået ud. Okay, det var da ellers det, der stod på det, jeg modtog før. Nå ja,